Der var jo nogle tekniske problemer. Og Kakariko, han skulle noget og ikke være med. Ja. Han kunne ikke være med, og jeg lægger sindssygt lige nu. Så det må jeg undskylde. Det er faktisk en kæmpe stor fejl. Jo. Men jeg har vi på easy. Nej, det er bare mig, der har sat den til easy. Jeg sætter den lidt ned. Shit, mand. Nej, jeg må nødt til at få den på nummer. Jeg har ikke Optifine. Man, jeg kunne ikke glemme at få Optifine. Ja. Ja, som vi minede lidt. Ikke så meget, men han havde nogle små problemer. Så var han af nu. Men vi vil tage noget, få noget træ, noget fuck træ. Træ er sejt. Sol er sejt. Og ja. Så ja, episoden bliver måske ikke den bedste, men det bliver kun med mig, og ja, jeg kommer til at spille noget Minecraft. Der er Mikkel, han er admin. Mikkel, han er admin, han er admin. Ja, okay, wow, det er noget, der er noget lag i episoden. Men altså, jeg håber, der er nogen, der faktisk kommer til at se vores videoer. Jeg ved godt, at der er ret nemt at få en let's play ud på YouTube. Men altså, ja. Det bliver sjovt. Der kommer også andre let's plays. Der kommer en, der kun er med mig. Og der kommer også nogen på server. Der kommer nogle builds og sådan noget. Der kommer meget. Og der kommer snart intro. En intro og noget outro, og jeg ved ikke om det er outro. Shit, det var det kunne så sparke til noget. Men ellers så, ja, det bliver rigtig sjovt. Og jeg skal vist hjem til mit hus, inden det begynder at sne. Ja, det er begyndt at sne, men inden jeg kommer for langt væk. Og vi har sådan noget til på toggle, så der er ikke nogen, der rigtig sådan begynder at stjæle og TP'er hen til os og sådan noget. Admin skal heller ikke. Og vi er faktisk bare kommet meget langt væk. Yeah. Oh shit, det regner. Fuck. Hvad er sådan? Er det ikke sådan? Jo, ha. Hvor man bliver ret, ja, det er noget vi har givet, det er noget der er blevet givet, så man kan få regn væk, hvis der er regn på serveren, fordi det larmer helt vildt. Jeg gider da ikke at få jer til, at I skal sidde og høre på, at der er sådan noget og hvis kvaliteten ikke er den bedste, så det kommer vist i min video, det med kvalitet. Det er bare den, stadig i gang med kvaliteten loader stadig på den episode 2. Ja. Nu må jeg nødt til mini, jeg må nødt til at få en furnace. Men det bliver en lidt rolig video, det her. Og nu hvor jeg sagde det, man, vi er lige begyndt. Okay. Okay, nu kan vi lave en furnace. Furnace. Ja. Hey, Titan ikke jeg har fået. Nej, jeg har Titan ikke her. Nej, det er fordi vores ven der ejer serveren. Vi så bygge lidt på huset. Nej. Okay, jeg glemte at tale. Undskyld. Nej, der kom nogen der tale. Lederen, det er fordi jeg har talt der åben, fordi oh yeah, Leroy Jenkins.
Fuck it. Den her server er ret laggy. Nu har jeg lige sætte den der blok. Så vil jeg ende videoen her. Farvel.